Man kan så derfor også sige, at det er mest efterkommere, der føler sig diskrimineret. Det kan man sige også på tabellen, der var også vist både efterkommere og indvandrere. Det er mest dem, der føler sig diskrimineret ude på gaden, og det er jo også de unge her, som går i nattelivet og ikke føler, at de bliver anerkendt og ikke får lov til at komme ind på natklubberne. Så vi går videre til det næste spørgsmål, som hedder, hvad er fordelen og ulemperne ved, at indvandrere primært bosætter sig i samme boligområde. Så har vi læst en artikel af, hvor Anna Pihl Dam udtaler, at hun faktisk i modsætning til de mest normale opfattelser, ikke ser det som en ulempe, at flygtninge og indvandrere bor tæt sammen. Hun mener simpelthen faktisk, at det er en fordel, og hun mener ikke, at det kan betyde, at flygtningene er dårligere stillet, ved at de begynder deres liv i Danmark i det socialt udsat boligområde. Men Anna mener så, at det handler meget om, hvilke boligområder man bor i. For eksempel, hvis man bor i et boligområde, hvor mange indvandrere og flygtninge er i beskæftigelse, smitter det ligesom af, og man får lyst, de andre indvandrere betyder så, at de også får lyst til at finde et arbejde. Og mange jobs findes også gennem det etniske netværk. Men så kan vi snakke om den her segregation, som er jo det, som man gerne vil undgå. Men selvom at Anna mener i hvert fald, at selvom at man bosætter sig eller indvandrere bosætter sig i de samme boligområder, så betyder det ikke nødvendigvis, at de her parallelsamfund bliver bygget op, eller segregationen. Fordi at det handler om at få et arbejde, og det er ligesom det, der er problemet. Og derfor mener hun faktisk, at det kan være en fordel, fordi at man så får et arbejde gennem de andre indvandrere, der bor der. Men så kommer så spørgsmålet op, om indvandrere så bare isolerer sig i de samme arbejder, og ikke blander sig med etniske danskere og omgås med andre end dem, men i stedet får et rengøringsarbejde som alle andre, og så ligesom fastholder sig igen i det. Men i artiklen i disse postnumre bor der snart flere indvandrere end etniske danskere. Diskuteres det også, om indvandrere de egentlig har et valg, eller om de er tvunget ud i den her segregation, som han mener det. For eksempel har indvandrere svært ved at få en lejlighed i private udlejere, fordi der er den her regulering og en kø, hvor ligesom man kan blive valgt fra, eller man kan, altså dem man kender kan komme højere op og sådan noget der. Hvorimod i de her ghettoområder, der er der ligesom en kø, og den følger man, og så, derfor er sådan der indvandrerne tvunget til at klemme sig sammen, fordi det er det eneste sted, hvor de har ligesom mulighed for at få en lejlighed. Samfundet stempler så også de her boligområder meget negativt, hvilket gør, at etniske danskere så heller ikke får lyst til at bo i de her boligområder. Og når danskere og indvandrere lever for adskilt, så kan det gå ud af den her fællesskabsfølelse og den solidariske sfære. Og Gert Tinggaard Svendsen, han mener også, at koncentrationen af indvandrere i de her bestemte områder bliver for høj. Hvis den bliver for høj, så er risikoen for indvandrere, at de ikke opdager ligesom de her danske værdier og hvad det drejer sig om. Og så kan den her, hvad det danske samfund går ud på, og de danske normer og værdier, og sådan, så kan der ligesom ske den her segregation af det her parallelsamfund. Men derimod så har at der er flere boligforeninger, der nu mener, at som løsning på det her med at skabe et parallelsamfund, det er, at man skal at boligblokkene, de skal rives ned og renoveres, sådan så de bliver mere attraktive for alle. Så det kan man sige, det er jo en diskussion om det er et problem, at de bosætter sig i samme område. Men der er både fordele og ulemper ved det. Og det, om de så bliver integreret ordentligt, fordi der er også nogen, der mener, at når de så har fået et arbejde, så flytter de væk fra de her udsatte boligområder. Og ikke, men nogle gange så er det jo også en fordel, at man ligesom bosætter sig med et sted, hvor man er tryg, og hvor man kan snakke med folk, og man skal jo bare, man skal sørge for, at man ligesom for eksempel lærer at tale dansk, og stadig komme ud og snakke med nogle andre, og komme ud i nogle aktiviteter, og ikke bare lukker sig ind i det her, så det bliver skabt det her parallelsamfund. Men så vil jeg gerne snakke om metoder, som vi har brugt, og vi har anvendt strategiske materialer i form af grafer over indvandrere, diskriminations oplevelser, og dermed har vi anvendt den kvantitative metode. Vi har også anvendt forskellige artikler, interviews og synspunkter, og vi har og derfor har vi også brugt kvantitative materialer.
Og alle de ord, vi har brugt, de kommer alle sammen under national identitet. Ja, og det var så min fremlæggelse.